Varm. Jeg er næsten helt glemt, hvordan man gør det her. Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. Mit navn er Tina Maria, hvis I skulle have glemt det. Det er ved at være rigtig lang tid siden, jeg har lavet en video. Jeg har bare været væk, og det har ikke, der er ikke nogen sådan særlig grunde. Altså sådan, der har bare været meget i mit liv. I'm a single girl now. Og det skulle lige bearbejdes. Og det faldt ligesom med en flytning, som også lige sådan... Det hele var lige lidt meget-agtigt på samme tid. You get what I'm saying. Jeg lige skulle... fat noget. Nu er jeg endelig et sted, hvor jeg har det sådan ok i mit liv, og vi har også mindre travlt på arbejdet. Så det vil sige, at jeg har mere tid til at lave YouTube-videoer til jer. Det kan også være, at I sådan, hvem er det egentlig? Hej, det er mig, der er hende med hemmelighederne. Jeg sætter lige den her kop, fordi den er her varm. Som I måske kan se, så sidder jeg på, altså i min nye lejlighed. Det er sådan her, mit værelse ser ud. Der er ikke altid sådan lummer stemning, som der er i dag. Fordi vi skal nemlig snakke om noget, som er måske sådan lidt... TMI. Hold op, hvor er der meget skam, hvor der bare ikke burde være skam. Så lad os snakke om det, og lad os tale om det. Hvis der er nogen, der ved, hvad der er, I går igennem lige nu, så er det mig. Så lad os endelig bare hoppe ind i det. Hvordan sætter man en tampon i, og hvordan ved man, om den skal være større eller mindre? Jeg har faktisk lavet en tamponguide, og den ligger på der Ultra. I kan se den video nede i beskrivelsesboksen, der har jeg lige lagt et link. Jeg tænker, at det er en rigtig god idé at bare starte med den mindste. Og sådan, det er ikke altid, at man kan få den op i første forsøg, eller altså det kan være, at det måske gør lidt ondt eller et eller andet. Prøv dig frem. Altså hvis du kan mærke, det er ubehageligt, så bare stop. Det handler egentlig ikke om, altså hvor stor du er for neden. Altså det handler mere om, hvor meget bløder du. Så hvis du bløder sygt meget, så skal du nok have en lidt større tampon, der kan suge mere. Jeg vil anbefale, når du starter med at bruge tampon, brug både tampon og bind, fordi så kan du se, om du bløder igennem. Og hvis du så stadig bløder igennem med den lille tampon, så kan du jo gå en størrelse op og op, indtil du har fundet den, der passer til dig. Jeg føler mig mindre udviklet end mine veninder, at det er normalt. Jeg ved ikke, om du sådan tænker mest på sådan, altså fysisk din krop, eller om du føler mere sådan, at de har nogle andre tanker og er længere sådan helt mentalt, end du er. Så jeg tænker da, at det er meget almindeligt. Man udvikler sig på sådan forskellige måder og forskellige tidspunkter og alt muligt. Så sådan, jeg tror, det er ret almindeligt, at man nogle gange sætter lidt spørgsmålstegn til, sådan, altså, passer jeg egentlig ind? Altså, man sammenligner sig sindssygt meget sådan, i sine dannende år. Det gør man egentlig også som voksen. Jeg føler bare, at man bliver bedre til sådan noget. Man siger bare lidt mere, fuck det. Jeg føler i hvert fald selv, at jeg brugte mega meget tid på at sammenligne mig med mine veninder og se på, jamen, hvor store bryster havde de fået, eller hvor meget hår havde de fået på kroppen, eller er de klar til ting, jeg ikke er klar til, og alt sådan noget. Og jeg tror bare virkelig, at der er man nødt til at bare sådan give sig selv super meget plads til bare at være, og bare sådan husk på, at sådan, jeg skal nok gøre de her ting, når jeg selv vil. Altså, det hele er jo på dine egne præmisser, og du har 100% frihed til selv at vælge, hvornår du gør ting. Lad os sige, at det er nogle af dine veninder, der er klar til en masse ting, som du ikke er klar til. Så kunne det jo være en god idé at også udvide din vennekreds og snakke med nogle af dem, som du selv ved ikke er klar til de samme ting, hvis der er nogen, selvfølgelig. Ikke? Fordi jeg tænker bare, at det er, sådan, det er også rart nogle gange, at man har nogle veninder, man kan spejle sig lidt i, selvom at det måske ikke er dem, man hænger allermest ud med, så er det stadig rart at føle, at man har en plads et eller andet sted. Altså, jeg var super sent udviklet. Hvis det er sådan en fysisk udvikling, relax, fordi man kan ikke gøre noget ved det. Jeg har brugt så meget energi igennem sådan hele min sådan ungdom og sådan noget, med at bare være utilfreds med ting, jeg vitterligt overhovedet ikke kan kontrollere. Min krop er ligesom ikke dig. Det var sådan en del af dig. Det var noget, jeg læste på Instagram, så det er ikke noget, jeg selv har fundet på. Men jeg synes egentlig, det var meget klogt sagt. Det er noget, der har hjulpet mig lidt, det er nogle gange at bare sådan lidt trække mig ud af mig selv, og så være sådan, okay, hvad er det egentlig, der betyder noget for mig i den her verden? Og der kan jeg bare mærke sådan, der ligger udseendet overhovedet ikke nogen steder. Jeg er stadig forfængelig. Så nogle gange, så hvis jeg tager mig selv i at sidde og være sådan, åh, hvorfor ser jeg ikke sådan noget, eller sådan et eller andet, så er jeg også bare nødt til at tænke, jamen sådan er det bare. Sådan er det bare. Og det er på en eller anden måde rart, fordi så kan man være sådan, ah, okay, så er der ikke. Så er ikke noget, jeg skal gøre. Det her, det er så meget nemmere sagt end gjort, og det er ikke for sjovt, at der er en milliard sygdomme og alt muligt, der er forbundet med det her med at være usikker på sig selv. Er det normalt at have hår på sine nipples? Det er der absolut ingen, der snakker om nogensinde. Da jeg havde et hår på min nipple engang, så var jeg sådan, wow. Altså, det er alligevel nogle altså, ordentlige mobbedrenger, nogle hår, ikke? Og så er de sådan ret mørke, og altså, de, ja, de er sådan lidt grove, ikke? Jeg ved ikke med jer, men jeg, altså, da jeg fik mine, der var sådan, wow, jeg er den eneste kvinde i hele verden til at have de her hår på min nipple. Og indtil jeg en eller anden dag turde spørge en veninde og var sådan, undskyld, men gror der også hår ud af dine nipples, eller hvad? Og så var de så sådan, ja,
det gør der faktisk. Jeg plukker dem bare. Og lige siden har jeg også bare plukket dem. Det gør faktisk ikke så ondt. I virkeligheden er det ligegyldigt, om man plukker dem eller ej. Altså sådan, det er jo bare, om du synes, de generer dig, at de er der. Og apropos det, at der ikke er nogen, der snakker om det. Føler legit ikke, at nogen snakker om det her. Men hvor køber man kondomer? Helt vildt godt spørgsmål. Og det er også måske noget, der egentlig ikke rigtig bliver nævnt nok. Men man kan faktisk købe dem i de fleste dagligvarerbutikker. I Normal og Superbrugsen op ved kassen og sådan noget. Det kan godt være en lidt akavet i... Altså, jeg tænker over det. Hvis jeg skal op og købe en pakke kondomer, så tænker jeg derover sådan, at nu er der en eller anden ekspedient, der skal stå og scanne dem ind, ikke? Altså, det er meget personligt på en eller anden måde. Men altså sådan, hvis man virkelig gerne vil, kan man jo også bare bestille dem på nettet. Jeg tror faktisk, der er ret mange steder, hvis man kan købe dem der. Og nede på apoteket kan man også købe dem. Men lad være at købe dem dernede, fordi de er så dyre. Knopper ved barbering. Hvordan slipper man for dem? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg får selv knopper og alt muligt, og jeg forstår ikke, hvad det er, går galt. Så hvis I har en eller anden sådan et eller andet husmorråd, eller nogle gode tips til sådan, hvordan man ligesom kommer af med de der knopper, eller sådan ikke får dem. Så skriv gerne lige ned i kommentaren og help a girl out, fordi jeg tror, vi er mange, der helt vil gerne lige vil vide det, men der må jeg simpelthen med pas, jeg aner det ikke. Hvad skal man gøre, hvis ens partner er for kedelig og bange for at miste følelser for ham? Det her, det er sådan et godt spørgsmål, fordi at jeg har nu ligesom selv skulle ud og igen være single og sådan noget, og jeg har datet lidt forskelligt, og sådan, nogle mennesker er nogle fantastisk rare, søde, dejlige mennesker, som man virkelig kan holde af, og bare sådan er nogen, man altså egentlig kan se super meget sådan kærestepotentiale i, men nogle gange så er kemien der bare ikke. Nogle gange så er man bare lidt sådan på forskellige frekvenser, og det betyder ikke, at der nødvendigvis er noget galt med dig, og det betyder ikke, at der er noget galt med ham, eller at han er kedelig. Det kan bare være, at han bare ikke lige stimulerer din hjerne på den måde, som den gerne vil stimuleres på. Jeg tror bare, at den helt rigtige person nok skal komme og kunne sætte gang i dig, hvis det giver mening. Jeg har selv haft en kæreste i 2 år. Lad mig bare sige det sådan her. Altså, der var ikke noget i det forhold, der fik mig til at kede mig. Jeg er ikke i tvivl om, at man kan finde sådan en. Hvis du synes, at du keder dig i forholdet, så enten tal om det. Mærk efter, hvad er det, du mangler. Tror du, at det er noget, de kan give dig? Hvis det ikke er noget, de kan give dig, så er det måske bare at hoppe videre, fordi honestly, altså sådan, man kan jo ikke tage ud og møde the love of your life, når du er i et forhold. Altså, hvis det derimod er fordi, at det er trygt, så kan det godt nogle gange forveksles med, at det er kedeligt. Fordi at han ikke, du er ikke i tvivl om, hvor han er. Så ser man sine single veninder, der alle sammen har crushes og dates og alt muligt, og man er sådan, wow, hello, where is that excitement in my life? Der er du nødt til at bare sådan vende den indad og være sådan lidt, er det ham, der er kedelig, og synes jeg, han er kedeligt selskab? Eller synes jeg, at det er kedeligt at være i forholdet? Man kan kun ændre på en af de ting, og det er forholdet, der er kedeligt. Det kan man jo spice op. Men at han er kedelig, sorry girl, så skal du finde en ny. Jeg ved ikke, om jeg bare sådan lidt, du ved, projekterer mine følelser ned på jer og sådan, slå op med ham. Det er jo ikke, fordi der er nogen, der slår op med nogen, bare fordi at en YouTuber siger det, så... Eller hvad? Hvad er for ofte at onanere? Jeg tænker, det er et spørgsmål om at spørge sig selv. Synes jeg, jeg gør det for meget? Altså, er det noget, jeg er utilfreds med? Vil jeg gerne gøre det mindre? Der er jo ikke nogen limit på eller noget. Altså, jeg tænker, på et eller andet tidspunkt, så stopper man med at have lyst til det. Jeg tænker, det er jo meget individuelt, og der er jo nogen, der slet ikke gør det, fordi de synes bare slet ikke, at det er rart, eller det har de ikke lyst til, eller de er ikke klar til det, eller et eller andet. Og så er der andre mennesker, som gør det flere gange om dagen måske. Hvis man synes, at man gør det for meget, og det forstyrrer en helt vildt, og man synes, det er vildt irriterende, at man har det sådan, så er det et spørgsmål om, at så må man jo så overveje, hvordan kan jeg så stoppe med at gøre det så meget måske. Så det er vel bare en grænse, du selv sætter. Hvordan giver man slip på en toxic veninde, som man virkelig holder af? Virkelig, virkelig, virkelig godt spørgsmål. Fordi ligesom altså, forhold kan være toxic, så kan veninder også være det. Og jeg har faktisk lige været i en situation selv, hvor jeg har været nødt til at klippe kontakten lidt til en veninde, som jeg egentlig altså, holdt rigtig meget af. Jeg var altid utilfreds i det der venskab. Og nogle gange så er det jo bare sådan, altså så kan man bare ikke sammen. Og det er ikke nødvendigvis fordi, at veninden i sig selv er et toxic menneske eller et dårligt menneske. Det er bare fordi, at nogle gange så kan man bare ikke være giftig omkring hinanden. Og jeg tror, at et rigtig, rigtig godt tip vil være simpelthen bare at sætte sig ned og tage snakken. Den er super, super ubehagelig at have. Jeg skulle have gjort det her. Altså, det venskab, som der sluttede her, det endte ikke godt. Jeg trak den for langt, så kom vi ud i en eller anden lang konflikt. Og det er en rigtig, rigtig ærgerlig måde at skulle afslutte noget på. Det er lidt sådan, man måske er tilbøjelig til at gøre det, fordi at det er så svært at lukke det ned på andre måder, fordi det er nogen, man holder meget af. Det er bare en super træls måde at gøre det på. Så jeg tror, jeg vil helt klart altså sætte mig ned, have den svære samtale og sige, prøv at høre, jeg føler, at det her venskab
sagde, vi har det rigtig godt, vi har det rigtig sjovt, og jeg holder sindssygt meget af dig. Men jeg synes også, vi trækker nogle sider ud i hinanden, som jeg ikke bryder mig om. Det er meningen med veninder, at de skal løfte hinanden op, og jeg føler ikke, at vi får løftet hinanden, men jeg føler, at der er en måde, vi trækker i hinanden. Det føler jeg en okay måde at tage den op på. Jeg tror simpelthen ikke, man kan regne med, at der ikke kommer en lille smule konflikt ud af det. Altså, jeg er ret overbevist om, at hvis man er gode veninder, så den her person, der får det her info, vil formentlig ikke synes, det er særlig rar info at modtage. Man skal nok forvente, at den anden person bliver sur eller ked af det. Men jeg tror virkelig også, at det er sådan en af de her ting, som folk de værdsætter, når de engang så er kommet sig over chokket. At man værdsætter, at man har haft respekt for, at man vil sige det til dem, inden det gik galt. Det her råd kunne jeg i hvert fald godt have brugt i mit eget liv. Hvordan får man en fyr til at ville mere end et situationship? For dig, der måske også sidder derude og tænker, what is that? Så er det et sådan forhold, hvor man ligesom er kærester, men man er ikke kærester. Så man er ligesom ikke titel på, og man har muligvis i nogen situationship gået ud fra, ligesom sådan en åbenhed for, at man godt må gå ud og være sammen med andre, eller ses med andre, eller hvad det nu kan være. Og sådan som jeg forstår det, så er det ligesom sådan lidt, at den ene part ikke har lyst til at binde sig. Så det er ligesom sådan, man har dem, men man har dem ikke 100%. Og de kan godt lide trygheden i at have dig, men de har ikke lyst til ligesom at have dig 100%. Der er sådan et ordspil, hedder det et ordspil? Der er sådan et ordspil, som jeg har hørt engang, og det hedder, du kan tvinge hesten til troet, men du kan ikke tvinge den til at drikke. Du kan tvinge folk nok så meget til at være sammen med dig og give dig opmærksomhed og alt muligt, men du kan aldrig nogensinde tvinge dem til at få følelser for dig, eller give dem lysten til at binde den til noget, som de ikke naturligt har lysten til. Der er det virkelig et spørgsmål om at have nok selvrespekt for sig selv til at sige, nøjes jeg i det her? Hvis svaret er ja, og du føler, at jeg vil have mere, jeg vil elskes på den og den måde, så er du også nødt til at erkende, at det her menneskevis, det kan de ikke. Af den grund er du så nødt til at have respekten for dig selv og gå din vej. Det kan godt virke sådan meget trygt og meget sådan, hvad, om det kan være, at han skifter mening, eller det kan være, at hun skifter mening. Det er der bare ikke nogen garanti for. Det er okay at blive i det og teste det af og se, om det kunne være noget, der måske kunne udvikle sig. Men jeg tror også, at man skal sætte sig en deadline fra starten af, fordi hvis man ikke har det, så ender man med at blive i noget i meget lang tid, som man er virkelig utilfreds med, og man bliver mega såret af det, og man mister super meget selvrespekt af det, tror jeg. Og det betyder seriøst bare, at man skal bygge sig selv op igen fra bunden af, fordi at man tillader andre mennesker at behandle en på en måde, som man ikke ellers ville have gjort. Man kan ikke få nogen til at gøre noget. Og jeg er virkelig ked af, hvis du er i en situation, hvor der er en, der ikke vil binde sig til dig. Fordi det gør pisse ondt. Altså sådan, og du skal nok lige komme derover et heartbreak. Og det er mega meget i orden. Find nogle andre, fordi der er altså andre derude, der godt kan finde ud af at behandle dig, som du gerne vil behandles. Hvorfor lugter udflod så meget? Okay, well, din mis vil altid have lugt. Ligesom din krop også har en eller anden lugt, så har din mis det altså også. Og den er måske ikke lige så god som resten, lad os bare være ærlige. Det er ikke meningen, at den heller skal lugte af parfume eller noget lækkert eller et eller andet. Altså sådan, den har en naturlig lugt. Det er ligesom dit tis. Altså sådan, dit tis lugter jo ikke godt vel, men det er ikke fordi, at der er noget i vejen, bare fordi det lugter eller din lort for den sags skyld. Du skal selv vurdere, er det for meget? Når man er kvinde, så har man jo en cyklus hele tiden. Så det kan være, at din udflod lugter på den ene måde den ene dag, og på den anden måde den anden dag, og så har du menstruation, og så har du noget tid efter din menstruation, hvor det lugter på den tredje måde. Så du er nødt til at kende din Fiona godt nok til at vide, hvad for nogle lugte, der er normale. Og jeg ved godt, det her lyder måske for meget for nogle af jer, men simpelthen prøv og lugte en gang imellem. Altså sådan, du er nødt til at vide, hvordan din krop, altså om der er noget i vejen med den. Og det kan du kun vide, hvis du kender de ting, den gør. Jeg ved godt, det er for meget. Der kan jo være noget galt. Altså der kan være en infektion. Der kan være, det kan være svamp. Det kan være en ubalance. Der kan være så mange grunde til, at din, altså Fiona ikke har et godt miljø dernede. Så er du nødt til at vide sådan, hvornår lugter det forkert. Og det er typisk, hvis det lugter meget stærkt, eller meget gammel mælkagtigt, eller det lugter meget, meget fisket, for eksempel. Jeg håber, at I har hygget jer, og at I kunne lide den her video. Jeg synes, det har været pissehyggeligt, og jeg er så glad for at være tilbage. Og jeg håber sådan, at I har lyst til at blive ved med at se med. I kan selvfølgelig også følge med på min Instagram, derinde, der opdaterer jeg jævnligt. Jeg håber i hvert fald, at I har det fantastisk godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Farvel! Men noget andet er også bare, at jeg har stået midt i et helt vildt stort valg. Og samtidig også lidt en krise. Altså, jeg har virkelig haft det sådan overdrevet.